den her vej til hospitalet. Kom så. Der er intet galt med dig eller dig, men du er coolest her. Du tabte noget ispapir, du skal i fængsel. Går I ind i voldsøden? Josefine Købke Andersen. Fede Marie Holstein Nielsen. Salide Sjøste Spanglev. Sofie Viste Farn Gerdøf. Maj Vindel Kastel. Markus Dahl Andersen.